det land blandt alle lande, for os som kender det en egen magt, mod Danmark. Hjælp! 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 Hvem er den søpølse? Jeg kan konstatere, at det er mor Danmark på vej ned. Bundproppen er røget. Drøvlen i vandskorben. Jeg kan ikke mere! Hjælp! Jeg har en plan. Vi lader, som om vi hjælper hende. Snupper hendes smykker og lader kællingen drukne. Skide godt, Anker! Hjælp! Tror du ikke, hun fatter mistanke? Sludder. Du, Ritz, smiler bare dit charmerende smil, og jeg taler beroligende til hende, mens Mogens plønder hende. Skide godt, Anker! Jeg skal bruge en båd, en borgmesterstang, et vækkeur, 3 elefanter og en rød kuffert. Hjælp! Kom så, og husk at smile. To voksne. Og en gedebuk. Tak. Værsgo. Hun vil have bistand. Hun kan jo selv. Lad gå, agterste pull-up. Og så ingen chauffør, der anker. Hal knoldene tot, spænd bremsejlene og stå støt. Ikke noget med nogen støtte her. Lad gå, Anker. Ikke frivilligt. Hjælp! Rolig, mor Danmark. Vi er på vej. Ingen grund til panik. Hjælp! Kom så i gang, Lykke. Grib hende. Hun beder jo næsten om det. Ja, 20 karat. Ja. Tak. Masser. Tak for alt. Så, nu har vi vores på det tørre. Frem med elefanterne. Skål. Gud ved, om de er ægte, hva'? Selvfølgelig er de ægte. Hun er jo kapitalist. Det er simili. Fup. Svindel. Hun har vundet dem i Tivoli, den mær. Svindel? Ring til Bejmandspolitiet. Nej, ikke politiet. De snager. Tænk på, hvordan det gik i Aalborg. Jeg har en plan. Vi hiver hende op igen og ordner facaden på hende. Alle tiders. Hun må gøres produktions- og skatteklar igen. Nemlig, det er god og simpel socialdemokratisk politik. Ja, man drukner ikke den høne, der lægger guldfisk. Nemlig, Ritz, du skaffer nogle skønhedseksperter fra den forretning, hvor du selv er 2 timer hver dag i arbejdstiden. Ikke? Og Mogens og jeg, vi henter hende. Skide godt, Anker. Op med dig. Du skal til frisøren og reddes. Vi husker, du var god ved Hammerstad. Mor Danmark skal have en foryngelseskur. Det er møllækkerskur. En ordentlig
sur. Socialdemokratiske roser i flor, de hænger lidt mere end de gjorde i fjor. Nu råder vi til at madammen, for ballerne lidt strammet sammen. For nu har hun spjættet i sikkerhedsnettet, og det er det første, som vi skal have slettet og lytte til vismandens ord. Vi er færdige som bistandskontor. Hvor Danmark skal klare lidt spare panik, for det er den nye socialpolitik. Skal vi se, om kuren har hjulpet? Ja, lad os nu. Er mor Danmark færdig? Hvad sagde jeg? Det land har jeg overhovedet ikke en jordisk chance, hvis ikke Socialdemokratiet fører fremskridtspolitik. Nej!